Hvordan går det med tuden? Jakob, tal nu ikke for højt. Du er nødt besvime. Ja, men jeg skal nok bare en sølv til dig. Ærede publikum! Velkommen til Lejre i år 920 efter Kristi fødsel. For os var det bare året, hvor solen skinnede ekstra meget, og det regnede lidt. I skal forestille jer, at I er kommet til årets ting. I nærheden af Lejrekongerne har jo været her i umindelige tider. Det her er ikke kongens ting, det er et lille lokalt ting, I skal se. I skal forestille jer, at I har rejst i dag. Du må ikke godt tage dig på. Der er videokamera. Ja, det viser den der. I har været her på dage. Man har hentet, man har drukket, man har sladret, man har fået nogle giftemål i stand, man har følt hinanden lidt på tænderne. Lovmanden, som har kaldt til tinge, står her med sin lovstav. Han har fremsat loven. Det skal man nemlig en gang om året, fordi han har ikke skrevet loven ned. Så den eneste mulighed for at kende loven, det er at komme på tinge og høre lovmanden høre morgenlysdagen fra morgen til aften, når du forstår loven. Så skal forestille jer, at vi har allerede haft en masse sager på tinge. Der er blevet skænkes om ude, der er blevet skænkes om folk, der er blevet slået ihjel. Nu er vi nået til 5. dagen, og der er stadig sager, fordi man sparer op til tinget. Men man kan jo ikke bare tage til retten eller ringe til politiet på det her tidspunkt, man bliver nødt til at indbyde til tinget og så tage på tinget. Det I skal se her, det er vores bedste bud på, hvordan at man måske har holdt ting i år 920 her i Lejre. De retssager, som vi bliver præsenteret for, de er baseret på en norsk lov, som hedder Kommunetingloven, som er nedskrevet cirka omkring år 1100. Som I nok har mærket, så står der faktisk kvinder i kredsen her, men de står i mandetøj. Det er jo lidt mærkeligt, fordi kvinder går ikke i mandetøj normalt lige til tiden. Grunden til, at de har kvinder med i mandetøj, det er, at man har fundet kvindegrave med våben, altså ligesom en mand. Og man tror faktisk, at det har været sådan, at kvinder har kunnet gå i mands sted. Så de kvinder, I ser her, de optræder ligesom mænd, måske fordi de ikke længere har nogen slægtninge, som kan komme og stå for dem. Og de bliver behandlet som mænd. Man er ikke sikker på det. Det her det er selvfølgelig det er vores bud på, hvordan det måske skal fungere. Lad os høre, hvad tinget har at sige. Ærede medlemmer af tinget. Jeg vil nu fredlyse tinget, og efterfølgende vil jeg indsamle våben. Skulle der blive trukket blankt eller ske drab på dette ting efter fredlysningen af det midringsstået, og gerningsmanden vil blive fredløs i resten af sit liv. Er alle indforstået med det? Så vil jeg hermed fredlyse tinget. Guder i øst, jeg fredlyser tinget. Guder i vest, jeg fredlyser tinget. Guder i syd, jeg fredlyser tinget. Guder i nord, jeg fredlyser hermed tinget. Tingstravl, samt våben ind. Våben med fredsbånd kan ejeren beholde. Må vi se dit fredsbånd? Må vi få første sag på tinget? Nej, tror du, at jeg aldrig skal med her unger? Jeg er lovsig mand. Tænk mænd. Som I nok husker, 4 år siden, da min bror døde, blev jeg pålagt af hans børn. Nu er der gået 4 år, og jeg fik en søllearv på 62 mark. Jeg spiste
os ud af huset, og mig og min kone bliver træt af dem efterhånden. Lærke, hun er nu 15 sommer, og deraf der ved jeg, at der er i loven sagt, at så kan jeg smide hende ud af mit hjem. Jeg er ellers blevet godt velopfostret og alting. Men må hun klare sig selv og tage ansvaret. Jeg vil godt bede dine ting om at få lov til at løsne mig for det, der er blevet pålagt mig med at tage mig af min brors børn. Som der står i loven, så er det en mands ret at smide sine opfostrede børn ud, når den ældste fylder 15 og skal overtage ansvaret. Lærke, der har du at sige til dit forsvar. Ligner de her nogen, der har spist ordentligt? Ligner de nogen, der har fået ordentligt mad og ordentligt tøj og står ikke på arbejde? De har arbejdet alt for meget, de har ingenting på at spise. Det er Mark, han har prøv at se på hans sølv. Se på hans kone, hvor meget sølv hun bærer. Sølv har vi ikke. Men de her tinget var altså åbenbart involveret noget arv her på 62 mark. Hvor meget skal børnene have med? Skal de have noget? Hvad mener tinget? Må jeg høre? mener, at han er i sin fulde ret til at sende dem ud. Lærke er stor nok til at tage sig af dem. Men hun må have noget af sin arv med sig. Gør en chance, ellers så har vi dem rendende og til i morgen. Jeg tænker, han har ret. Men han skal give hun penge eller gå og gå. Hun skal have hendes tvangsret på hendes egen liv. Hun bliver interessant at blive det. Jeg har hørt, at ungerne har sovet i ringe leje, og at de ikke har spist ringe, eller de har spist ringe, de har fået dårlig mad, og at de har arbejdet hårdt for dig i de år. Så jeg mener også, at vi skal have en stor del af arven med. Lærke, hun er jo voksen nu. Og Kvinde er hun også. Så jeg tror ikke, hun får noget problem med at blive gift. Og så må den, der gifter sig med hende, jo tage børnene med. En lille medgift skal hun nok have, men jeg tror ikke, der bliver store problemer med at få hende til stort. Jeg spiste os ud af hus. Stand højere! Jeg spiste os ud af hus og gård. Det er, hvad der er tilbage. En ting. 7 børn. Det er det jo selv. Og så ud over det, så er mine sønner begyndt at blive glade for dem. Jo, det skal ikke giftes ordentligt. Jeg er vel ikke færdig med 62 mark på lommen. Nej, men dem har vi jo spist op. Jamen, din stormøver. Du er en rig mand. Du kan betale det. Nej. Ned væk. Sådan er det. Hvor er de der på sølvet med? Ja. Det var vores eget. Men er den kærlighed, vi har givet dem. Jeg vil ikke det af. Så må det være min opgave at afsige dom i sagen. Og så må vi høre, om tinget kan tilslutte den afgørelse. Som tegn over dette marked. Hun er giftefærdig. Men hun bør dog have medgift med sig. Der er ingen fri mand vil giftes med hende, uden hun har medgift med. Du må aflevere halvdelen af din arv. Og er der en fri mand her, der er parat til at blive gift med hende? Hun medbringer 30 mark sølv mindst. Sikker på, at de unger, de arbejder godt. De er trænet vel. Ja, har du ikke en søn hjemme?
afgøre. Kom nu! Det er min søn. Han er stærk. Han har en god handeltud. Vi har bud, vi har heste. Vi har okse. Nu er det ikke tingets opgave her at indgå giftermål. Det er her kun tingets opgave at afgøre en strid omkring børnene, og den arv, de eventuelt skal have med. Den første del af loven siger, at børnene kan udsættes fra hjemmet, hvor de er blevet opfostret, når den ældste i børneflokken fylder 15 og dermed er blevet voksen. Den regel kan og skal vi ikke ændre på, om så er børnene blevet udsat til tiggeri og fattigdom. Men nu hedder det så, at der er en arv til børnene, og rimeligt må være, at der også ligger en kompensation for den mand, som har opfostret børnene. Og rimeligt må være, at 5 mark per år, så rige og så tykke og velnærede ser de dog heller ikke ud, de kære børn. Så 5 mark per år, de har været i dit foster, det må være en rimelig pris. Resten, det må du godt gøre dem enten i sølv, eller i går og på anden måde. Hvad siger tinget til den afgørelse? Den er god. Og jeg vil hermed kun gøre, at loven er stadfæstet. Du kan sætte dine børn ud, og du betaler resterende arv til den ældste af døtrene. Skulle der derefter være mulighed for at indgå et giftermål, så er det ikke tingets opgave at tage den opgave. Du må være venlig at gå igen. Må du være med? Er der flere sager, der skal få tinget i dag? Jeg har faktisk en hastesag, hvis jeg kan få lov. Træd nærmere. Tak. Mit navn er Ravn Storbjørnsson. Jeg taler egentlig blot som vidne, da jeg ikke er den forurettede. Jeg taler på vegne af Bjarke Kiens søn, som i går aftes på mit vidne var i slagsmål med denne mand. Slagsmålet var således. Nok startede de med næverne. Brav gik det for sig. Men så trak de kniv. Og så blev sagen lige pludselig langt anderledes. Jeg har Bjarke liggende i teltet. Herovre, ikke sandt, Bjarke? Jo, jeg er. Han ligger derovre, og grunden til, at han ligger i halmen, er fordi han længere i dag ikke kan gå. Han kan knap bruge sin ene arm. Men værst af alt, så traf denne mand ham med kniven over næsen. Så manden nu har halv næse, ligner en tyv. Nej, det er ikke noget med kniven. Det må du spørge manden om. Det er vel ordentligt stået. Det er godt. Hvad takserer vi en afskovning i det tilsigt? Det er en dyrsag. Det er et dyr. Bjarke ønsker i hvert fald, hvad der svarer til slige med 3 fuldfede okser. 4. Undskyld, 4. 4? Hvor er jeg tosset. Træd du ind og forsvar, hvad du vil. Bjarke sidder i går aftes i hyggeligt selskab. Ja, flere af jer var til stede i Sortedorf. Og beskyldte mig for at snyde i sidste års oksehandel. Har man kendt med? Jeg er en ærlig mand. Jeg handler okser, gode okser. Og så siger han, han købte sig nyt sidste år og betalte for vejlig pris. Det var dog forkert, han fik det til. God pris. Det er jeg nødt til at forsvare for, og jeg trækker min næve og rammer ham ganske rigtigt, ganske blidt på hans krop. Nu er der ikke meget krop på ham nu, selvfølgelig. Der er ikke hvad der er tilbage efter, du har skåret ham op. Han er en søllemand. Det har vi alle sammen vidst. Han er flik og rar, men en søllemand. Han kan selvfølgelig ikke klare sig i denne kamp mod en så brav kriger som dig. Så han trækker sin kniv. Nej. Ja, og I ved alle, Nej, du trækker først. at så er du retfærdig, og man er nødt til at forsvare sig, og det gjorde jeg. Og med land han sagt sit smudeskaft en smule frem, det blev måske lidt ridset, men den pris 4 okser, det er jo, det hører ingen steder hjemme. Det er for 4 okser for din 7 resten af mit liv. Er det for meget? Nå, Bjarke, jeg taler din sag. Der var også meget smudestik frem. Det var der, og det er kun pyntet. Er der mere vidne? Manden ligner i dag en tyv. Han kan jo ikke bevæge sig rundt nogen steder.
Hva? Helt det, jeg siger, den er jo halvt delt. Der mangler en god finger af næsen. Jeg har en god tråd, jeg kan syge den sammen med. Jamen, Den sag er nu løst. Vi kan jo ikke vinde resten. vi ønsker, at der skal betales for dette. Jeg forstår til fulde, der skal betales bod. Og det er jeg enig i. Dog størrelsen er ikke helt enig, kan man sige. Men hvad siger En enkelt tinget? okse. Hvad er på sin plads? 4 okser på lidt, eller på meget på en Jeg har også for en næse. Men er dog en fri, mand. Ej, det er for meget. 3 okser måske. Ja, det er nemlig talt. Jeg siger, at du ligner en 7 resten af livet. Næse eller ikke næse, det gør han jo nok næsten alligevel. Men hvorom alting er, så var han jo en heldig mand. Det ved vi alle. Se, han skar det meste af min lillefinger af. Det var dog også til. Din lille Han var finger. heldig, jeg vidste, men dog alligevel. Din lille finger. Vil du rende og hoppe med den finger? Jeg har hals på venstre ben. Du skar mig i halsen. Den senere især. Arbejder du med venstre hånd eller med det højre? Jeg brugte godt nok mest højre, men det fylder dog ikke. Så skal der ikke 2 okser til for mit knæ og min albue. Ja, vi kommer til det, Bjarke. Vi kommer til det. Hvis, Nej, det er sandt. hvis denne mand nu begynder at hive dette op med hans lillefinger, som vel ligger på hans venstre hånd, så har vi også flere skader at berette på Bjarkes side. Hans venstre knæ sidder skubbet ud. Manden kan ikke længere gå. Hvis det kun var næsen, så ville han jo selv stå her i dag. Men knæet gør ham sengeliggende. Og jeg er slet ikke sikker på, at han kommer til at rejse sig denne sommer. Han fandt sig jo selv. Det må kun guderne vide. Han lever en anden arm af. Men altså, Bjarke, som vi alle ved, er jo bonde. Og alle ved jo også, at det meste af hans arbejde foregår på sengehallen. Så der kan dog ikke være nogen særlig stor skade om det. Og i øvrigt, Nu håner du, Bjarke. det gør jeg. Og i En mand, der øvrigt faldt han selv på sit knæ, og det dog må være en skade for egen hånd, så. Denne mand skubbede, og det har jeg vidner på. Jeg skuffede lidt, men han er jo en lille mand. Jeg kan jo ikke gøre for, at en halv mand vælger for nemt. Ej, det er dog for meget. Men Tænk hvis på vi min nu finger. skulle gøre det op i mark i stedet for, det gør det langt lettere at regne i, for jeg synes en hel okse frem og tilbage. 10 mark per okse. Jeg siger tegning, du har dog kendskab til priserne. Det er dog gode okser, jeg har. 10 mark per okse. Så vi siger 30 mark på næsen og et ødelagt ben. Du skal vel også snart have for blå mærker og rifter, hva'? Hvis han ikke ligger, hvis han kommer ikke helt sommeren, så er det nogle marker. Jeg tror du ikke bare siger, at jeg kommer hjem og ikke kan arbejde, når jeg går. Det vil han jo aldrig mærke forskel på, Bjarke. Vi skal huske, at vi skal trække fra for hans lille. Ja, husk fingeren. Det må være det. Ja, husk fingeren. 10 mark for en finger må være. Der står en mands lillefinger i. Kan du trække hen? Ikke med venstre hånd, det kan jeg ikke. Du er færdig med det. Det er færdigt, det er overstået. Men manden er jo højrehåndet, så hvorfor skulle han trække sin hest med venstre? Jeg har dog problemer med at holde min hånd. En væsentlig ting. 30 mark. For en lillefinger. Nej, Ja, jo, nemlig. i alt for kompensation. 3 mark for en lillefinger. Altså, det er lige overkant. Jeg tænkte, en mark er noget. En mark. Det er dog, hvor alvorligt det er. Ja, men du ligner jo ikke en tyv med det. Ej, jeg har jo aldrig blivet en 20 med uden næse i øvrigt. Nu har vi hørt ordspaller nok over denne ting. 30 mark. Og 5 mark for hans knæ. Der skal dog trækkes 3 mark fra for din lille finger. Selvom de jo ikke er meget værd. Jeg er ret glad for det selv. Og 5 mark, for han skal være lidt for sengeliggende resten af sommeren. Er der nogen, der regner med her?
Men det kan jeg jo heller ikke gøre længere, vel? Der er en her, der giver et bud. 37 mark. Det var godt. Så tillad mig dog at sige, at jeg må betale den bod, som jeg vil selvfølgelig, hvis tinget beslutter det, må tage til mig. Til hans far, det er dog ham, der er den skadelige. Det er det, han ikke får arbejde ud af ham, som han burde. Nej, nu skal han bruge de penge til, når det er faren, der ikke får det arbejde, som enhver far kan forvente af sin søn. Så må Bjarke jo selv aflevere. Nu skal du ikke begynde at sætte for faderen Bjarke. Han er i god have. Jamen, så kan der vel afsiges dom i sagen? Ja. Jamen, så vil tingene besluttes følgende. Der betales 17 mark til Bjarke og 20 mark til faderen for tabt arbejdsfortjeneste. Og de skal lægges inden Sankt Hans. Hvad siger tingene til den afgørelse? Ja. Nedsommeren. Ja. Nedsommeren. Er det en afgørelse, vi kan stå indenfor? Ja. Så er tingens afgørelse hermed afgjort. Ærede publikum, de to retsprincipper, I har set i dag, som er taget fra kommunaltingsloven. Det første var et spørgsmål om, hvem der skal opfostre og betale for børn, hvor der er ikke nogen stat, der engang kan gøre det. Det var altid nogens ansvar eller nogens problem, men der var altid smuthuller i loven, men det var stadig det. Andet princip, I har set, det var et spørgsmål om, at man kom op og slås i sin tid. Selvfølgelig gjorde man det, også i ølboden. Det var et spørgsmål om, at i stedet for at være vrede på hinanden og få godhæv, så kunne man vælge at løse det ved at betale. Loven indeholder mange eksempler på, hvad en næsespids koster, hvad en ørespids koster, hvad hagen koster, hvad slags knogler i forhold, hvad ikke er knogler i forhold. Jeg kan forestille og forestille. Vi takker for jeres formodenhed og jeres opmærksomhed. Tak til jer. Tak til tinget. Vi er her igen. Håber I kommer igen.